Halløj derude. I dagens afsnit, der skal jeg hjælpe dig med at træffe et valg. Eller, vi lader som om, vi træffer et valg, fordi de to ting, vi skal vælge mellem, er der nok ikke nogen, der ville vælge, hvis de kunne blive fri. Du har garanteret hørt om udtrykket, vælge mellem pest eller kolera. Altså, når man står over for et valg mellem to muligheder, man synes, begge muligheder er noget møg, ja, så siger man, det er som at vælge mellem pest og kolera. Men hvis vi så ser på de her to sygdomme, pest og kolera, og man var tvunget til at vælge en af de her to sygdomme, hvad ville man så egentlig vælge? Jo, det er det, jeg vil give dig et svar på i dagens video. Nu skal du bare høre. For at finde ud af, hvad man ville vælge af pest eller kolera, så giver det mening at tage et kig på de to sygdomme hver for sig. Og lad os starte med pesten. Den dag i dag, der er de fleste forskere enige om, at pesten den udsprang af loppebefængte rotter på de mongolske sletter. I løbet af 1300-tallet fik rotterne så kontakt med mennesker, og så begyndte pesten ellers at sprede sig over hele Kina og Østasien. Og den her sygdom, ja, den befandt sig så som blind passager enten i rejsende menneskers blod, eller i de rotter og lopper, der gemte sig i tøj og i lastrum osv. Og fra Kina, der rejste den så vestpå via Silkevejen, og i 1347, der nåede den så til Konstantinopel ved Sortehavet. I byens store havn ved Bosporusstrædet, så fandt pesten så også hurtigt passage via skibe og sømænd, som bragte den til havne i hele Middelhavsområdet. Herfra, der spredte pesten sig så som en steppebrand igennem Europa. I 1350, der havde den simpelthen spredt sig til de helt fjerneste afkroge af det europæiske kontinent. Og byllepesten, den spredte sig altså hurtigt, simpelthen fordi, der var rotter overalt, og det var rotternes lopper, der bragte sygdommen videre. Og ud over byllepesten, ja, så var der også lungepesten, som smittede via spyt, så en smittet persons hosteanfald, ja, det ville altså hurtigt videregive den her livsfarlige smitte. Og hvordan ville sygdomsforløbet med pesten så foregå? Jo, i starten ville den smittede begynde at få byller i lysken, under armene eller bag øret. Det ville være de første tegn på, at personen er smittet. Og senere, ja, så ville de her byller simpelthen begynde at træde frem over hele kroppen. Man får nu hovedpine, høj feber og ømhed og stivhed i kroppen. Kvalme og opkast følger så et par dage senere. Og derudover bliver den smittede også ekstremt lysfølsom, rastløs og ude af stand til at falde i søvn. I det sidste stadie af sygdommen, der rammes den smittet af forvirring og manglende kropskontrol på grund af søvnmangel. Efter 2 til 3 dage med de her symptomer, giver kroppen simpelthen op. Hjertet sætter ud, og patienten dør. Den første pestepidemi fra 1347 til 1350 er en af de mest dødbringende epidemier, den vestlige verden nogensinde har set. Man mener, at ca. 2 ud af 3 af alle europæere blev smittet, og i en tid, hvor man ikke havde sådan noget som penicillin til at behandle med, ja, så betød det, at ca. halvdelen af den europæiske befolkning døde. Senere undersøgelser har godt nok slået fast, at i nogle områder, især lidt længere mod øst, der var dødsraten helt nede på 25%. Men det ændrer altså ikke ved, at pesten tog livet af en rigtig, rigtig stor del af den europæiske befolkning. Ja, det var pesten, og nu er vi altså nået til koleraen. Og koleraen har også været kendt gennem det meste af historien faktisk. Men indtil den første koleraepidemi i 1800-tallet, der havde sygdommen aldrig krævet særlig mange ofre. Alt det, det ændrede sig dog i 1817, hvor den første koleraepidemi den brød ud ved Ganges floddeltaet i Indien. Herfra spredte sygdommen sig hurtigt til hele Sydøstasien og det sydlige Rusland. Og i Indien alene, ja, der anslog myndighederne, at dødstallet det var på flere 100.000. Sygdommen den nåede dog ikke til Europa før den anden koleraepidemi i 1827. Her var det igen langs Gangesfloden, at sygdommen den skød frem, og så rejste den ellers med som blind passager i tarmsystemet på de tusindvis af rejsende mellem Asien og Europa. Og selvom myndighederne i de fleste europæiske havnebyer de indførte karantæner for søfolk, så snart de hørte om udbrud af kolera, ja, så slap den alligevel ind, og snart hærgede den altså i de store europæiske byer. Kolerabakterien i sig selv den findes i den smittedes tarmsystem og spredes enten via dårlig hygiejne eller ved at inficeret spildevand det siver ned i drikkevandet.
Sygdommen, den smitter dog kun ved, at man ligesom indtager noget, der er inficeret, altså inficeret drikkevand eller inficeret fødevarer. Og derfor var det her med at sætte folk i karantæne, sætte smittet i karantæne, flere steder relativt effektivt i forhold til at undgå sådan store smitteudbrud. Der var dog stadig det problem, at cirka halvdelen af de smittede ikke blev syge, så de kunne stadig bære rundt på smitten i deres krop. Så via dårlig hygiejne, ja, så kunne de altså videregive den her smitte, uden de selv var klar over det. Og sygdomsforløb med kolera, hvordan foregår det så? Jo, det starter med mavesmerter og let diarré. Opkast og ukontrollerbar diarré følger så få timer senere, hvor afføringen det til sidst bliver sådan en vandlig masse, der mest af alt minder om risvand. Herefter vil man så begynde at få muskelspasmer, og man begynder at kunne se den blågrå farve i huden, som kommer af dehydrering. Til sidst falder blodtrykket drastisk. Patienten ryster voldsomt, og til sidst går kroppen i chok. Efter 18-48 timer indtræffer døden. Og under 1800-tallets koleraepidemier, der døde ca. 3% af den europæiske befolkning. Men det, der var med koleraen, det var, at den ikke ramte lige hårdt over hele kontinentet. Tværtimod så var det sådan, at nogle landsbyer de nærmest blev udryddet, mens andre gik fuldstændig fri. Det kunne man ikke forstå, og hvordan man skulle bekæmpe sygdommen, var der heller ikke nogen, der vidste. Det var lige indtil to tyske læger, de i 1831 observerede en kvinde, som blev rask igen ved at spise salte sild og drikke rigeligt med vand. Metoden her, den var effektiv, og lægerne de begyndte simpelthen at ordinere saltvand som en del af behandlingen mod kolera. I 1854 der blev kolerabakterien så opdaget af italieneren Filippo Pacino. Men det var altså først mange år senere i 1883, da Robert Koch han isolerede bakterien, og den ligesom blev almen kendt. Ja, så ved vi altså lidt om begge sygdomme. Og så er vi nået til det helt store spørgsmål. Hvis du nu skulle vælge, hvad skulle det så være? Og den her talemåde at vælge mellem pest og kolera, beskriver jo et valg mellem to ting, der er lige ubehagelige, mere eller mindre. Men i virkeligheden er udtrykket her lidt misvisende. I hvert fald, hvis man ser på det på den måde. For selvom begge sygdomme var rigtig ubehagelige og sendte utallige mennesker i graven, så burde valget faktisk være ret nemt. Pesten, den inficerede og dræbte nemlig så vanvittigt mange mennesker i middelalderen, at koleraen, den blegner simpelthen i sammenligning. Man kan sagtens argumentere for, at kolera, eller den blå død, som den også bliver kaldt, den vinder, hvis vi taler om ulækre og ubehagelige symptomer. Men de fleste de vil nok alligevel foretrække at få eksplosiv diarré og opkast med en ret god mulighed for at overleve, hvis man bare sørger for at indtage nok salt og vand, frem for de forfærdeligheder, der fulgte med byllepesten og den høje dødsrate, eller lige frem den stensikre død, der fulgte med lungepesten. Den dag i dag, der har lægevidenskaben jo heldigvis revolutioneret behandlingen af begge sygdomme ved hjælp af antibiotika. Men pesten er altså stadig den sværeste at behandle. Som jeg nævnte lige før, så kan man jo komme af med koleraen ved at indtage nok salt og vand, hvilket også her gør den til det mest fornuftige valg. Jep, det var altså et lille overblik over de her to berømte og berygtede sygdomme, pest og kolera. Og i virkeligheden også et lille stik til det her udtryk at vælge mellem pest eller kolera som to valgmuligheder, der er lige slemme. For i virkeligheden, så vil den ene altså være noget værre end den anden. Men jeg vil da også indrømme, at der nok ikke er nogen, der ville have lyst til at vælge hverken det ene eller det andet, hvis de kunne blive fri. Så på den måde, ja, så kan man nok også godt stadig forsvare og bruge det udtryk. Men det var altså, hvad jeg havde til dig i dag. Jeg håber selvfølgelig, at du kunne lide dagens video, og hvis du kunne, at du så også har lyst til at kylde et like efter os. Det vil jeg blive super, super glad for. Og selvfølgelig, følg kanalen, hvis du da ikke allerede gør det. Som altid, tusind mange tak, fordi du så med. Vi ses!